Hej og velkommen til denne tutorial. Denne tutorial vil vi kigge lidt på head, HTML-tagget og alt det, hvad vi har sat op i vores fil. Som vi ser, så har vi en masse koder her, som vi lærte lidt om i sidste tutorial. Nu vil jeg prøve at forklare det mere. Jeg har allerede forklaret fint nok .type HTML med et udråbstegn der. Det vil sige, at den viser, hvad vi koder i browseren. HTML her. Nu sætter vi nemlig et HTML-dokument op, så vi kan få det hele med ind i her, så det både bliver overskueligt for os folk og så videre. Herinde har vi title, link til CSS-kode og alt muligt andet, hvad jeg end vil have herinde. Jeg har ikke en link til JavaScript-koder her, men her er det som regel faktisk hernede i bunden, hvis man skal have en. JavaScript vil jeg lære lidt om på et senere tidspunkt. Body er her, hvor vi skriver koden. Okay. Jeg har skrevet ind på den der tutorial-liste, der vil komme 8 tutorials. Men det ændrer vi så til 7. For vi sætter den her sammen med en anden. Og title, da jeg kommer en gang med den anden der, title, det er simpelthen forsøget tutorials, som kan sige. Men nu vil jeg lære jer også lidt om tags, som skulle have hørt med til den 8. Men så bliver det bare 7. Et tag er for eksempel en div, eller tabel. Det vil sige, at vi nu vil opstarte en kode i HTML, og for at lukke et tag, skal vi skrive det her slash som regel. For eksempel, hvis nu vi skal have et bødlet ind i den sted, så skal det være img. De her koder vil vi ikke rigtig kigge på, men det vil sige, så lukker vi den bare her. Jeg kan også se her, at det her det er også opbygget et tag, og det her det er også opbygget et. Man kan nemlig også lave tags, så vi kan skrive nogle tekster, hvor der så vil gå en linje ned her. Så hvis vi laver 2 her, og skriver hej. Dig. Farvel, min ven. Godt. Så vi starter med at lave et tag her. Det vil sige, vi starter med at lave et tag. Så inden da vi lukker tagget, så skriver vi det vi vil have herinde i. Hvis nu vi skriver det herinde, vil det fungere. Det var tværtimod bare lave rod i siden. Og her lukker vi tagget. Okay? Så lad os lige gå ind og kigge på det. Så hvis vi rent faktisk starter med at fjerne det, så kan I se her, vi har hej med dig. Så hvis jeg lige skriver farvel, min ven, som du kan se her, så står der farvel min ven og hej med dig med mellemrum. Hvis vi så skriver det på denne måde, hej med dig, farvel min ven. Så du kan se her, det vil ikke gøre nogen forskel. Vi skal have pink tag ind. Vi kan også bare lade den ene blive det her tag. Man bruger som regel også det her som et tag. Og så lader den anden bare lade være med at lade den blive noget. Den vil stadig lave et mellemrum. Godt. Det er så alt det der om tags og HTML sideopsætning i denne tutorial. Vi ses.